Hej, jeg hedder Svend. Jeg hedder Lasse. Vi er guitarister i Bast, og vi spiller rigtig meget hegn. Jackson JS32, det er den samme guitar, vi har. Selvom den ser lidt forskellig ud. Ikke? 24 bånd. 24 bånd. Til heavy helden. Rip. Jeg kan sige. Så kan du spille alt, hvad du overhovedet har lyst til. To oktaver. Per streng. Den er lidt vildt. Den har noget, der hedder compound radius på halsen. Så halsen, den er lidt chunky heroppe i hovedet. Den er overhovedet ikke chunky, men den er mere chunky, end den er hernede, hvor du skal være rigtig sej og lave alt det vilde. Alt sådan, der er kommet. Lad mig høre noget. Kom nu med det. Det var fandme ringe. Sådan der. Det lyder også som ringe. Så kan du spille sådan med den. Jackson Tiny Humbuckers, den lyder vanvittigt fedt. Ja, helt der. Meget sæbe noget. Der er en tryk på. Der er virkelig skub på. Altså det er virkelig sådan, jeg har næsten lyst til at skrue lidt ned for gainen på forstærkeren, selvom det. Ja. Den er fed. Sæben nice. Hvis du spiller heavy, så skal du jo have sådan en form her. Ja, det her det er eller jo noget, der minder om. Jeg er helt vild med den her Kelly form her, specielt med, hvad hedder det? Hardtail. Hardtail, ja. Ja. Det kan jeg godt nok godt lide. Ja, virkelig fed. Helt vildt. Jeg tror, der er nogen, der har hvisket til mig, at de er billige nok. Ja. Hvilket man ikke kan mærke overhovedet. Nej. Det er sgu en lækker guitar. God og lidt. Farlig. Så jeg, fuck. Så kommer nogen, der er lidt for smart op på scenen lige. Fuck. Jok der med der. Det er faktisk lidt sjovt. Man kan faktisk godt mærke det her med, at den er lidt mere sådan rundt i det her op, og så bliver det ligesom fladere, jo mere du kommer op. Det er ret sjovt. Det er måske egentlig fedt, hvis man spiller meget. Det er rigtig på lang fedt. Ture. Måske er det rart for hænderne. Nu, det er heller ikke noget problem at komme op på 24. bånd. Nej. Og det kan godt nogle gange, specielt på en Explorer-model faktisk, så lige sådan lidt. Ja, den kan godt være i vejen. Ja. Der har jeg jo tit brugt V-modellen, fordi så er der ikke noget. Ja, nej, så er der ikke noget der. Nej, og det er også, jeg er vild med balancen, der er i sådan en guitar her. Det er også lidt hovedtung måske, men det, jeg tror egentlig, hvis man forestiller sig, at jeg står med den på maven, så ja. Hænger den fuldstændig lige. Fed. Ja, det er virkelig nice.